Der er måske også dem til stede, der ikke bryder sig om at se skorpionen på tv. Nu er det ingenlunde, fordi vi vil blæse til antioperaillen. Tværtimod, om lidt vil vi opføre en opera her fra scenen. Men i stedet for at tage en retssag og gøre den til en opera, så har vi tænkt os at tage en opera og gøre den til en retssag. Og til den ende har vi valgt Bartoks Hertug Blåskægs Borg. De kender den alle sammen. Det er den med Hertug Blåskæg. Og han har en borg. Det er navnet. Hertug Blåskæg stiger os næste. Og i den borg, der er der 7 porte. De sætske portskære. Og dem må hans tilkommende Judith ikke kigge igennem. Det vil hun så gerne. Fordi det kan man dø af. Men hun kigger alligevel, og det er klart, at det medfører jo lige syn og efterfølgende rettergang. Jeg siger jo ikke det her hensyn til dem, de kender den jo. Det er bare for sådan ligesom selv at holde lidt rede på det. Er de her to blaskæg? Ja! Jeg er Hertug Blåskæg! Hertug Blåskæg! Hertug Blåskæg er jeg! Hertug Blåskæg! Hertug Blåskæg! Hertug Blåskæg! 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 Er jeg! Aha! Og de bor på bogen! Ja! Aha! Er de hans tilkommende, Judith? Ja! Ja! Vel. Hvad skete der på borgen den 10. i 7. Hvad skete der på borgen den 10. i 7. Hvad skete der? Hun ville kigge. Hun ville kigge. Denne mine porte. Jeg troede ikke. Nej. Jeg vidste ikke. De vidste ikke. Nej. Jeg tænker mit. Jeg tænker mit. Hvad tænker han mon på? Hvad tænker dog de mennesker på? Jeg tænker mit. Jeg tror, jeg dør. Jeg tænker mit. Hvad tænker han mon på? Hvad tænker dog de mennesker på? Høje dommer. Ja. Høje dommer. Ja! Jeg tror, jeg dør. Jeg tænker mit. Jeg iler. Nu dør jeg her. Eller måske der. Jeg iler. Jeg tror, jeg dør. Hvad tænker dog de mennesker på? Jeg tænker mit. Hvad tænker han mon på? Jeg tænker mit. Det ser ud som om vi har noget snavs på afspillehovedet. Vi holder lige en kort pause til et teknisk uheld, og så kommer vi tilbage med en film om tunesisk fåreavl.